Ja, vi er i Martinus Center Klint, og i går, det var den 24. marts, og det er jo sagens fødselsdag. Det var jo netop den 24. marts 1921, at Martinus fik sin kosmiske bevidsthed. Jeg vil gerne informere om tre store begivenheder her i maj måned i Martinus Center Klint. Og for det første, så har vi et ugekursus i det evige verdensbillede bog 5, den femte symbolbog. Det er nemlig sådan, at Martinus har tegnet 100 symboler, men han fik kun skrevet forklaring til de 44 symboler. Men de sidste 56 symboler, dem har han forklaret i foredrag, som er blevet optaget på bånd. Og der var så 33 symboler. Det er symbol nummer 45-77. De handler alle sammen om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og der viser Martinus, at det er selvfølgelig vigtigt rent fysisk at ernære sig rigtigt og tage rigtige drikkevarer til sig og nydelsesmidler. Men det allervigtigste i forbindelse med sygdom og helbredelse, det er vores tanker. Martinus mener ganske enkelt, at fejltænkning er den største årsag til sygdom, eller den egentlige hovedårsag til alle sygdomme. Og derfor er det meget vigtigt, at vi bliver opmærksomme på, hvad det er, vi tænker. Hver tanke har en bølgelængde, hver organ har et bølgelængde, så ganske specifikke tanker virker ind på specifikke organer. Og dette kursus i den femte symbolbog kører vi fra søndag den 3. maj til den 9. maj. Så kommer den anden store begivenhed, og det er, at der er en stor bogreception, ganske vist inde på Martinus Institut, lørdag den 9. maj, for der bliver der udgivet den 6. symbolbog, den evige verdensbillede bog 6. Og der bliver så udgivet de sidste 23 af Martinus symboler, symbol nummer 78-100. Der er et møde, hvor Martinus siger, ja, jeg har tegnet 100 symboler. Og i et interview i Island sagde han også til journalisten, ja, jeg har tegnet 100 symboler. Og så bliver det meget sjovt, at det sidste symbol i 6. symbolbog, det bliver rent faktisk symbol nummer 100. Og dagen efter, søndag den 10. maj, så starter der et ugekursus i Martinus Center Klint, hvor man i løbet af en uge læser hele 6. symbolbog og altså får de sidste 23 symboler studeret grundigt. Og de der 23 symboler i kurset fra den 10. til 16. maj, de handler om jordkloden som et levende væsen og jordklodens rejse igennem spiralkredsløb. De handler noget om, at vi udvikler os, og der er nogle symboler med udviklingstrin. Udviklingstanken er jo noget af det centrale i hele Martinus kosmologi. Og så kommer der en hel masse om døden. Martinus har skrevet gennem dødens port og vejen til paradis. Det er to små hovedværker omkring døden. Men jeg vil nok sige, at den 6. symbolbog, det kommer til at blive Martinus hovedværk om det, vi oplever på det åndelige plan imellem to fysiske liv. Så kommer der også noget om poludviklingen, hvor vi udvikler os fra at blive være enpolede væsener til at blive dobbeltpolede væsener. Og så er der også noget om den treenige struktur i 6. symbolbog. Så man kan altså på 14 dage i Martinus Center Klint, mellem den 3. og den 19. maj, kan man læse alle de 56 symboler, som er blevet udgivet efter Martinus' bortgang. Velkommen til Klint.